Hvad var Sebastian, hvad var fedest ved Refleks sidste år? Jeg tror, at det fedeste ved Refleks sidste år, det var, at vi havde samlet så mange mennesker. For eksempel i weekenden blev der produceret så meget energi og gejst. Vi havde lavet inviteret en masse foredragsholdere. Så vi har skabt noget ekstern kommunikation, kan man sige, inden for i korset. Så vi producerer en masse energi, og alle de senior, der var der, tror jeg fik et håb om, at der er sgu en fremtid som senior. Der er et håb om, at jeg kan blive lidt længere i korset. Der er noget for mig som senior. Jeg tror, det har været en kæmpe ressource i korset, og det bliver ved med at være, fordi energien vokser, som den var. Det kan man høre. Og hvad bliver så det fede næste år? Vi vil tage udgangspunkt i det, som de lavede på sidste års Refleks, og prøve udvikling af hver seniorspejder, så seniorspejder generelt i det får et højere niveau, hvor vi måske kan gavne hele det ved at lave et seniorspejder med et langt højere kvalitetsniveau.